Åh, de alle hader mig. Ja, men nu vil jeg prøve at hjælpe jer. Hej vi alle sammen. Velkommen tilbage til noget Detroit Become Human. Vi har startet en voldelig revolution. Du har spist en isbød. Jeg har spist... Det ene isbillede... Nå, jeg isbillede spillede spisende båd. Jeg havde købt isbåd til mig på vej hjem fra arbejde, hvilket sagde, at jeg har fået en isbåd. I sidste afsnit startede vi en voldelig robotrevolution. Hvad er det? Sådan Jamen, det her, de er inde i hans hoved, tror jeg. Det er ham der, agentrobotten. Det er sådan måden, han afrapporterer på, så vidt jeg forstår. Og jeg tror faktisk, det sker hver gang, vi kan være døde. Nej, dagens spørgsmål er, hvad kan I bedst lide? Kage eller slik? Og det kommer fra... Danshi Gamer. Jeg kan ikke se, måske har jeg skrevet en fejl, men måske Danshi Gamer, Danshi Gamer. Ellers har jeg bare pastet to gange. Men han har spurgt, kage eller slik? Så skriver jeg svar nede i kommentarerne, og I kan altid sætte mig dagens spørgsmål, så skal jeg komme med i en episode. Hvad kan du bedst lide? Kan man ikke vælge frugt? Nej. Oh, come on, mand. Hvad med at være den type, der sådan tilføjer disse der? Frugt og rosiner. Ej, hvor er du nederen. Jeg kan klare bedst lide kage, tror jeg. Kage, det... Jeg kan virkelig godt lide. Man kan sige, det er alt sammen stik på en eller anden måde. Oh, jeg kan bevæge mig. Jeg troede... Hvad? Han scannede den der? Jeg ved faktisk ikke, hvad han lige gjorde. Nå, hun står der. Jeg ved ikke, hvad det der gjorde. Er hans... Er det ude på søen, det her, i virkeligheden? Jeg tror, det her, det er... Vi står ude på søen. Kan han falde igennem isen? Det tror jeg. Selvom det er bare i hendes hoved. Den knaser meget. Men jeg ved, jeg tror hun er for det der cyber life. Tillidsfuld. What happened today? The country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. Humans have no choice but to destroy them. Vi kunne have haft et andet valg. Jeg ved ikke. Thought Kamsky knew something. Åh, vi, det var de sidste gang, der valgte vi ikke at dræbe en robot. But you chose not to ask. Ja, det gjorde jeg, fordi følelsesladet. Kold. Følelsesladet. Kold. Kamsky was just playing with me. He didn't know anything. Nå, man skal spille ind i hans ustabilitet. Billedet af Amanda. I saw a photo of Amanda at Kamsky's place. Hvem er Amanda? She was his teacher. When Kamsky designed me, he wanted an interface that would look familiar. Nå, så det er hende. Why he chose his former mentor. What are you getting at? Cyberlife. Where does Cyberlife stand in all this? Det er dem, der laver robotterne. What do they really want? All Cyberlife wants is to resolve the situation and keep selling androids. Er du sikker på det, fordi det hun repræsenterer Cyberlife, hemmelighed. You didn't tell me everything you know about deviants, did you? I expect you to find answers, Connor. Not ask questions. Fordi jeg tror, hvis vi går med ham her i en retning, så tror jeg han kan opklare det på en måde. Det tror jeg ikke jeg kommer til, fordi jeg tror faktisk man skal dø for at komme videre til. Fordi der så det her software-ustabilitet. Jeg tror, vi skal det op i virkeligheden. For han kan sådan bryde fri. Og jeg siger ja, jeg hørte det, Grant sagde. Hvad hun sagde? Så, ja. I've started having thoughts that are not part of my program. Åh, han er nemlig en afviger. Lad os prøve at se, om vi ikke kan nå at bryde ud. Er det sådan en Bean John Malkovich-agtig? Ej, han er en robot. Nå, no. Det er inde i robotten. Ja, det er det inde i robotten, ja, tror jeg. Det er måden at kommunikere på med hans organisation. Wow. Fordi jeg tror, der er nogle steder, hvor man sådan kan gå i hver sin retning. Jeg tror, med ham her, der har vi kun fået sådan en halv... The FBI is taking over. But we're onto something. We just need more time, I'm sure we can... Hank, you don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. Ja, fordi vi kunne nok være noget lidt dybere den her sag. Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close. You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this. We're about to crack the case. Hvad er det, du skal opklare? Hvorfor de her robotter afviger. For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time? Myrder deres ejere og sådan nogle ting. Det er ligesom, vi prøver at opklare. You're back on homicide. Ja, og da vi... And the android returns to cyberlife. Jeg ved om den her... Jeg tror, den her kunne være gået en anden retning også. Jeg tror, vi kunne have klaret sig endnu. Men vi tog et valg som robotten. Nogle forskellige valg. Jeg tror ikke, vi har klaret så godt med ham i det hele taget. Fjendtlig. Åh, Hank, what are you doing?
Something I should have done a long time ago. Han siger op, men ja. Take a few days to think it over. There's no rush. I thought enough about it. I'm tired of going through the motions. There's nothing keeping me here. Not this case. Not my partner. Okay. I don't belong here anymore. Jeg tror, vi klarer det rigtig dårligt. Jeg ved ikke, om det... Altså, jeg tror, vi ville kunne klare bare sådan, om vi er næsten gennembrudt sagen. Vi fortsætter, min partner er den bedste. Så vi... det er det absolut en grund for mig til at spille det her igen. At prøve at se, om man kan klare den her del af spillet bedre. Du har da ikke dræbt dig selv endnu. Jo, men jeg er død. Lav afklaring. Hvad stod der? Lav... Afledning. Ja. Lav afledning for at sænke Perkins. Gå til arkivrummet. Det var herovre. Og det er Perkins. Hvor er arkivrummet? Der. Nej, der. Nå, vi kan aflede ham der. Se, det der. Jeg vil meget gerne have en løber i sådan en situation. Men det vil han bare ikke. Han er bare sådan... Jeg har været et minut og 45. Og så alligevel, så er det sådan lidt... Han spacerer bare langt. Nu hacker vi lige. Jeg skal holde den her op imens, eller hvad? L1 og R1. Ja, ud med dig. Bare fordi han er mørk, behøver han ikke være kriminel. Nej. Hvis han er robot, så er han kriminel. Nå. Okay. Nu skal du bare gå ud. Bare gå ud. Der er ingen grund til at løbe. Hvad? Nej. Hvorfor gik han ikke bare, hvis han bare var gået, ham der? Hey, nå. Hvis han bare var gået... Okay, hvilken vej er det? H, eller er det her? Tag. Ah, et kodekort. Skynd dig til arkivrummet, var det herude? Så nu, jeg tror, at det her det er måske vores måde at sådan kunne opklare sagen selv, for at vi kan komme videre i spillet. Der var en ting, jeg tænkte på, det der med hende der pigen Alice. Mm. Sådan, hvis vi ikke havde reddet hende i starten af spillet, så ved jeg ikke, hvor denne handling ville fortsætte hen. I'm talking to you, asshole. Og hvad nu? Where are you going? Svar. Any plastic pricks around here, or did anybody tell you? Dræb ham. Ironisk. Lav profil. Tror du, der er nogen, der ikke havde reddet hende? I've been ordered to return to CyberLife. I'm going to register the evidence in my possession, and then I'm going to leave immediately. Good. Godt. Be careful on your way back. Androids have a tendency of getting themselves set fire these days. Er folk, fordi folk er bange for deres androider, så brænder de dem af nu. Det er sådan lidt grusomt. Mm. Har du haft en god dag? Mm. Sådan... Men det er ikke farligt at sætte ild til noget elektronik. Det er det måske ikke i den her verden. Jo, hvis du gør det ude på gaden. Du skal ikke gå ud og brænde ting af, Birgitte. Siger de brænder deres robotter. Find Jericho. Støtter de det? Jericho er sådan tilflugtssted for de her robotter. Hans batteri går bare i brand. Og panel, vi skal stadig skynde os lidt nemlig. Hank's password. Navnet på hans søn. What would a hard-boiled eccentric police lieutenant choose? Navnet på hans søn. Hank Anderson, fødselsdato. Ridiculous. Hvad? Navnet på hans søn, goddammit. Password like that. Jo. Fucking password. Hvorfor trykker du ikke fødselsdato? Det var det ikke, det var fucking password. Nå. Åh, fancy bevisrum her. Og det er alle beviserne. Nå, nu skal vi scanne det hele. Wow. Okay, hvor er Jericho? Nu skal jeg tænke mig om. Hvis vi skal kunne finde det sted, det må være sådan noget med... Okay, så det er alle de ting, vi kunne... Lad os starte fra en ende af. Eller ikke fra en ende af, men... Her. Undersøg. Der. Okay. Læg tilbage. Jeg vil gerne finde... Jeg tror, det er nogle havearbejdere og sådan noget, vi skal finde. Marcus, pistol. Det der. Hvorfor kan jeg ikke vælge alt? Jeg forstår ikke det der. Dagbog. Det er bare som om, jeg ikke kan se på alt. Det irriterer mig lidt. Super. Læg tilbage. Hvorfor kan jeg ikke vælge arbejdstøjet med ID-kort og alt muligt? Mangler krypteringsnøgle. Marcus. Der er ikke noget ved ham, er der. Afspil. Ja, det er lige meget.
fight for our rights because we believe our cause is just. Så det nu du lige har lyst til at se en video, Thomas. Har du ikke travlt? Ah, det var ikke meningen. Jeg ved ikke problemet. Jeg ved bare ikke, hvad han får ud af det. Det er mere det. Ej, jeg har det som om det er meget afgørende det her. Oh, come on. Virkelig. Læg tilbage. Okay, vi skal ud af det her. Vi skal undersøge robotterne. Og vi har stadig noget tid. Vi har stadig noget tid. Her, undersøg hende. Er de begge to der? Ja, måske. Analyser. Ah, se! Nå! Funktion. Huh? Umuligt. Hvad for noget? Hvad er det der? Okay, der var et eller andet. Vi fik ud af det der. Jeg ved ikke helt hvad, men... Biokomponenter. Umulig genaktivering. Okay. Hvad er de der tal? Det ved jeg ikke helt. Tag. Nå, vi skal måske... kunne bruge de her elementer til noget andet. Til at genaktivere. Analyser biokomponenter. Krævet for reaktivering. 3-9. Og det er så de komponenter, den indeholder. Så nu er det sådan... okay, påkrævet 3-9. Det vil sige, nu kan jeg ligesom se på de komponenter. Og så kan jeg tage det fra nogle af de andre, hvis det er muligt. Det er som om, han gerne vil have tændt den sidste. Så det vil sige, krævet for reaktivering. Så vi kan godt reaktivere et par af dem, og så udspørge dem. Hmm. Og den havde ikke nogen brugbare elementer. Mangler han et ben? Og han, jeg har oplevet for at tage ham her. Nå. Ham kan vi også reaktivere. Jesus, det er sådan et underligt puslespil det her, men det er mere at vælge, hvem af dem det skal være. Han er vildt nok, ham der. Ham kan vi også reaktivere, simpelthen. Okay, så vi skal finde ud af, hvor Jericho er. Som er den her tilflugtsstedet. Det vil sige, vi skal vælge på den her begrænsede tid, hvilken en af dem, vi vil prioritere. At, det vil jeg i hvert fald gerne lige. Jeg tænker, den sidste kunne vi prøve at prioritere, fordi ham tror vi faktisk, at han har været Jericho. Så det vil sige, vi skal have 3-9, ja, 3-9 komponenter, som er det der over til venstre. Her. Jeg tror, det er det, vi skal tage. Firkant. Hvis vi tager det fra ham, så burde vi kunne aktivere den sidste robot. Tror jeg. Der. Kom så. Kom så. Der. Så lad os se, om vi kan få noget brugbart ud af ham. Kan vi ikke bare tappe ind i ham og scanne hans hukommelse? Hallo? Ligesom den der. Ho? Where am I? Hjælp. Jeg tror, det kan hjælpe mig. Ja. I must find Jericho. I don't recognize your voice. You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Satans. Jeg snyd. Ja, hvad betyder det? Ja, det var nok det, vi skulle have gjort. Så den der kræver, hvilket... Nå, den er umulig. Så det vil sige, den der kræver, det er komponent, der hedder 6755. Hvor er det? Det er... Prøv at narre ham. Kan vi... Jo, kan vi gøre det? Det er som om, vi stadig har den. Hvordan? Skal vi lave, altså... Skal jeg lave en sjov stemme, ikke? Som vi lyder som en af han kender. Der stod der 6-7. Hvor har vi det komponent? Har vi det overhovedet? 6-7-5-5. Kan jeg så ikke lige finde. 6-7-5-5 påkrævet, men det kan også være, der er noget, vi ikke har. Nogen, der... Det er der ikke. Jo, det er. Okay, så tænder vi hende der. Så skal vi prøve at snyde hende så. Hende her.
hvis muligt. Man skal i hvert fald ikke være sådan, please hjælp mig, fordi vi har dræbt dem alle sammen. Nå, oj. Where is Tracy? Indgå aftale. Ja. Tracy's not far away. I can take you to her. Det er ikke løgn. First, you have to tell me how to find Jericho. I remember you. Uh-oh. Ej. Kom nu. Åh, oh, de alle hader mig. Ja, men nu vil jeg prøve at hjælpe jer. Nej. Okay, men hvor er Jericho? Satans. Oh, det går ikke optimalt. Okay, så 9164. Den er lige ved siden af. Åh, oh, please. Okay, hvordan gør vi det? Jeg har det virkelig som om, at jeg bare har et kæmpe problem lige nu. Og jeg ikke kommer videre det at spille med, hvis jeg er med, hvis ikke jeg gør det ordentligt. Okay, så tænder han op. Oh. Can you hear me? Okay, hvad kan vi? Your diary, Rupert. You encrypted it. I need to know what you wrote. Skal nu komme sig? Yes! Ej, sådan. Meget bedre end det der prøv og nar. Okay. Ja. Godt. Så kan vi gå herover. Hvor lang tid er tilbage? 3 minutter. Undersøg, og så kan vi tage dagbogen. Og så... Vi skal finde frem til Jericho. Ja, læs. Kom nu. Bare lige flippe igennem den. Scan. Næste side. Ah! Fuglene af min ven, de kan være sammen med brolig mave. Ja. Så der er noget med Andrea mødte i dag. Tag med Jericho. Gå til Ferndale metrostation, find de gamle havne, fragtskib kaldt Jericho. Perfekt. Nu ved hvor det er. Og så begynder det. Hvad? Yay! Yay! Så lykke! Get the alarm! Now! Du er bare sådan, jeg er bare så stresset over det her. Jeg var sådan, det må ikke fejle igen. Så ville det være din skyld. Nej. Vi klarede det. Det var en mærkelig mission. Det var spøjt. Wow! Okay. Så du, hvor mange valg der var der før? Ja, der var en del. Jeg har forresten fundet ud af, hvad man kan bruge valgene til. Eller de der point, der dukker op i toppen. Nå. Man får sådan nogle point i her. Og det kan jo låse op for sådan en ekstra ting. Jeg låser op for en isbjørn, for eksempel. Så jeg kan se på isbjørnen. Sådan en robot-isbjørn. Okay. Kan den være med, isbjørnen? Hvad for noget? Isbjørnen. Hvad med den? Kan den være med i spillet? Den er med kort, men den er bare i sådan et bur. Det er lidt stenet. Har den hjørne? Det gør den nu. Okay. Nå. Jeg håber, I vil kigge med i morgen. Det var det. Så vi endnu også. Det var det. Det er bare, det tog 18 minutter, det her. Hold op. Var det det? Jeg ved det godt. Det var meget en intens mission. Knæk kode. Eller... Vi ses alle sammen. Ej, tak, fordi du var med. Det var så lidt. Hej. Hej.